låne en båd om at sejle på dansk. Ja. Men så er jeg ude at sejle på Jespers Lagoon her. Og jeg ligger i trampolin, det er jeg altid godt kunne tænke mig at prøve, så det gør jeg så nu. Så er Jesper på vorhunden, og Otto han styrer båden. Det er han rigtig god til. Og op i masten. Og ned igen. Og som I kan se og høre nu, så er der faktisk vand over borgen nu. Jeg tror, det er det stærkeste, vi har sejlet i dag.